Helt sikkert det eneste menneske i hele galaksen, som indimellem har svært ved at tage mig sammen til at gøre noget. Og det der noget kan være hvad som helst. Altså det kan være sådan noget med at lette røven fra sofaen og gå ud i det her kolde, lidt beskidte rum, gribe en økse og gøre klar med noget brænde og sådan noget. Men det kan også være sådan nogle kreative ting. Altså ting, jeg egentlig synes er sjove, men hvor det så bliver sådan noget, jeg kan ikke rigtig, for jeg skal sådan lige have den rigtige inspiration og være i den rigtige balance for at kunne levere rigtig fedt og sådan noget. Og det kan også være sådan noget arbejde noget, hvor man skal skrive det fancy notat, og man tænker sådan, det skal også være klogt. Altså der skal sgu være lidt sproglig spændstighed, eller jeg skal lige have læst den sidste nye med et eller andet, eller jeg burde da lige have downloadet og prøvet den der, frem for bare at gengive, hvad der står om den et sted. Eller som her, tænk, at jeg bør have noget fancy videobelysning, frem for den der klamme arbejdslampe, som hænger her. Der kan være masser af påskud for ikke at gøre noget. Jeg har fundet ud af, at rigtig tit så er tanker bare støj. Og planlægning og muligt avanceret software til noter og workflows og faser og sådan noget, bliver delt med tit sådan en eller anden form for avanceret fancy-pansy overspringshandling. Jeg har fundet ud af, at den bedste måde at gå fra at gøre ingenting til at gøre noget, det er bare at lave sådan en lille bitte smule af det. Så skør en lille mikrodosering af noget, at det næsten virker helt fjollet. Og det kan være sådan noget med at tage løbeskoene på og lunde ned til postkassen og tilbage igen. Og så kunne det være fristende lige at tage 100 meter mere måske. På samme måde, åbn dokumentet, skriv 2-3 linjer, og så er du jo lidt i gang. Og måske fanger det ikke, men bare det der med at gøre noget frem for at kredse om det. Tænk det, og så bliver tingene bare svære ind i hovedet. Eller igen gå ud i det mørke, kolde rum med den dårlige arbejdslampe og fix det der træ, så du kan komme ind og ligge i sofaen igen. Bare gør et eller andet. Og ud fra præcis den tankegang, som jeg har gode erfaringer med, når det handler om brænde og løbe og skrive, så har jeg brug for at træne min videomuskel. Og det er derfor, jeg står her fredag aften og snakker til et kamera og skal lynbørge få lavet den her video, så jeg kan komme ind og ligge på sofaen igen. Bare lige for at lave en lille handling. Og dermed klarede jeg så med udfordring nummer 11, hvor jeg skal lave 30 videoer på 30 dage, sådan nogle små fjollede nogen som dem her. Og så er tanken selvfølgelig, at derefter så har jeg blevet mere spændstig, fået trænet min videotale, udgive muskel til noget, der tjener et større formål end bare de her små fjollede videoer.